Men det er et spændende emne, og jeg synes, det er et vigtigt emne. Og i grunden, så ville jeg have startet med, at vi lige fik en diskussion om, kan der overhovedet tænkes, at der er budskaber fra os, til os fra rummet, og er der nogen derude, og hvad kan man sige for, og hvad kan man sige imod, osv. osv. Men det her bliver jo taget på bånd, så det går nok ikke. Jeg har snakket med Martin om det, og måske kan vi diskutere til sidst, hvad I selv har, for jeg er bombesikker på, at nogle af jer også har erfaringer. Og det har jeg også personligt. Jeg har ikke mødt, ja det ved man jo ikke, for de går jo også imellem os. Jeg har ikke mødt rumfolk eller nogen fra andre systemer, men det har jeg måske alligevel uden at vide det. Jeg har i hvert fald været sammen med mennesker, som har masser af kontakt i Manchester og andre steder. Og jeg har engang set en kæmpe, kæmpe stor moderskib, hedder det. Man så omridsen og så, den var mørk på en blå himmel. Og så var det åbenbart ikke meningen, at vi skulle se noget. For så blev der sådan ganske langsomt trukket sådan ligesom et hvidt forhæng hen over den der kæmpe store, man så på himlen. Man kunne ikke se den i detaljer, bare omridsende og som en skygge. Eller, ja. Og så skete der noget sjovt, noget, da det der hvide forhæng sådan var dækket den helt. Så kunne man ud i begge sider se vibrerende energi, og ligesom noget bevæger sig derom. I kender det sådan om sommeren, når der sådan er bevægelser i luften og sådan nogle bølger. Og det kunne man blive ved med at se. Jeg så det i hvert fald. Altså jeg så selve rumskibet i en halv time, men bagefter så blev det der ved med, at der var et hvidt forhæng, og rundt om det var der sejlende skyer og blå himmel og det hele. Det der hvide forhæng, det var bare til at dække moderskibet med. Så det er det, jeg har set. Og så har jeg også været i Prag en gang, hvor der var en sådan meget kompetent professor med hornbriller og alvorlig mand. Og det er nogle år, det var i 90'erne. Så det var jo et odiøst emne. Men han havde med sin professor akkuratesse sat sig for, at nu ville han interviewe over hele jorden alle de mennesker i alle aldre for øvrigt, som havde set eller været sammen med eller været oppe i et rumskib. Det gjorde han. På det tidspunkt havde han ikke selv været i kontakt nærkontakt af tredje grad. Men det han kunne fortælle, det var, at alle de mennesker han havde holdt han havde interviewet omkring deres oplevelse, de havde én ting til fælles, uanset hvilken alder de var i. De var totalt forvandlet efter den oplevelse. Det bliver man ikke af bare at sige, jo, jeg tror nok, jeg så. Altså, der er mange FUP-billeder og ting, der ikke er det, det er. Alle de her, de var dybt berørt af det. Og nogen havde altså været op i rumfartøj, og nogen havde været i kontakt med de der væsener fra andre systemer. Men det vil jeg ikke sådan set fordybe mig så meget i, for det er ikke et emne, jeg er selv befaren i. Jeg har det bare sådan, det er i orden med mig. Jeg synes, altså vores lille bitte jord, set i forhold bare til vores galakse, og dem er der jo måske millioner af foruden vores, at vi skulle være de eneste i hele universet, hvor der var liv. Det synes jeg er rent overtro og helt ufattelig arrogant at tro, at vi skulle være så specielle, at det kun var her. Nej, der er masser af liv. Og jeg vil også sige det på den måde, at alt er bevidsthed. Alt er liv og bevidsthed. Der er liv og bevidsthed, om det så er i sten. Alt har en eller anden form for liv. Det kan godt være på et meget, meget lavt eller langsomt plan. Men der er liv, og så er det klart, at der må også være bevidstheder, der prøver at komme i kontakt med os. Og det her foredrag, det hedder så lysets sendebud, og det skal forstås på den måde, at lyset i sig selv er information, eller altså information og viden, at være oplyst, at være, ja, altså oplysning i det hele taget, det er også lys. Så de der sendebud, de er, som jeg skal fortælle om, og som altså angiveligt er fra plejaderne, de vil bringe lys eller information til os. Vi ser her, og det er ikke et ret godt billede, så vi går videre og tager det næste. Det her, det er altså himlen, og så der, hvor plejaderne er anbragt. Men det er næsten ikke til at se. Nu skal jeg se, om jeg kan få den her til at virke. Jo,
Det her, det er så en tegning, hvor man ser forneden zodiacen, og så er vores sol nu inde i, I kan se, der er sådan en søjle hele vejen op, som for øvrigt hedder fotonbæltet. Det vil jeg vende tilbage til. Det er en meget vigtig ting, der sker netop nu. Og vores sol er så inde i... Jo, jeg har den her. Herinde. I det område der. Der skal vi være... Vi er 2.000 år i hver af de der tegn hele vejen rundt. Nu har vi været 2.000 år her i fiskene, og nu er vi så for nylig kom til omkring 2012, så vi nu er helt inde i vandbærens tidsalder, hvor vi så skal være i 2125 år, så tales vi ved til den tid, hvordan det nu var. Men ellers så kan man se Alkyone deroppe, som er den centrale stjerne i Plejaderne, og så alle de andre der, som jeg ikke nævner ved navn, for det kan man altid finde andre steder. I husker det jo alligevel ikke, når det kommer til stykket. Men det er det system, vi er i, og der er Alkyone så vores centrale sol, og som har en meget stærk påvirkning for os. Hvor de der kommer fra Plejaderne, så kommer fra, det tør jeg ikke sige, det kan jo være fra en af alle de andre, men der er jo syv stjerner i, og det er også den, vi kalder for syvstjernen i Plejaderne. Der har vi syvstjernen, og... De der 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stjerner. Og det her er så for øvrigt et amatørfoto fra 2012, som vi har fået fat i på nettet og sat på. Jeg synes altså ikke, det er så tydeligt, som det skulle være, men det må vi jo finde os i. De fortæller os, de der kommer til os fra Plejaderne, om forsvundne civilisationer. Vi synes jo, hvis vi går sådan noget som 5.000 år tilbage, længe før Gorm den Gamle, så kan vi næsten ikke nå længere. Det med pyramider og så videre, så ved vi ikke rigtig noget. Altså 5-10.000 år, det er det, vi rummer og arbejder med i vores kultur. Vi har selvfølgelig opdaget, at der er umådeligt længere perspektiver end det, som vi har troet, der var. Og de kan så fortælle os, at for millioner af år siden, har der været store, store civilisationer på jorden. Og vi plejaderne, de kan berette om højt udviklede civilisationer millioner år før vores tid. Og de kan fortælle om besøg fra rummet, om kampe mellem gode og onde magter. Det kommer jeg til at vende tilbage til, for det er noget, som har skræmt jordens befolkning rigtig meget. Og den viden bor også i vores DNA, så når man begynder at arbejde med DNA, som er i alle vores celler, og med chakraen osv., så kan vi også få adgang til det. Men vi får altså hjælp fra de der skriver for eksempel den bog her. Og så har vi også mytologier rundt i verden, der afspejler denne viden om vores livshistorier og så de mange trosystemer, der har været igennem tiderne. Er der liv i universet? Der er bevidsthed overalt og i alt. Bevidstheden kommunikerer uafbrudt eller kontinuerligt. Bevidsthed er elektromagnetisme, altså en energi. Bevidsthed er næring eller føde for selvet. Og der er mange former for bevidsthed. Der findes virkelig mennesker, som finder næring i kaos og frygt. I kender godt også nogen, der ligesom ikke har det godt, før de har noget skidt at fortælle om. Sladder eller et eller andet, der skal være rav i den på en eller anden måde. Der er nogen, der finder næring i at finde skandalehistorier, eller noget, der kan gøre bange, eller noget, der på en eller anden måde er mørk energi. Det forstår man ikke, men det findes virkelig. Lad os se. Bevidsthed kan forberedes, altså tillaves ligesom en ret, og fordøjes på mange måder, og vi skal være varsomme med alt, hvad vi indtager og optager i os. Vi skal virkelig tænke over, fordi noget er giftigt for sindet, og det gælder både føden, vi indtager, men det gælder sandelig også alt for meget vold, som for eksempel i fjernsyn eller andre steder, og negativitet. Det kan ikke undgå at påvirke os. Der er mange, der siger, at det tager børn ikke skade af. Det gør de altså. Det er virkelig noget, som man skal være opmærksom på. Så har vi igen et billede af de forskellige Alkyone, Plejaderne, de herovre. Plejaderne, Alkyone, den centrale stjerne der, og så alle de andre syv. Der er syv der i alt. Jeg har vist de billeder nogle gange, fordi det har vi godt af at få ind på lystavlen. Så er det vores egen blå planet, Jorden, sådan som den ser ud fra rummet.
og som er en lille bitte planet med en meget stor betydning. Det vil jeg også vende tilbage til. Vi har en særlig funktion i forhold til universet. Så skal vi se noget om kontakt med universet. De, der kom fra andre solsystemer, altså før i tiden i gamle, altså for 1000 år siden, de blev anset for at være guder. De kunne ting, som menneskene dengang ikke kunne, og derfor blev de ophøjt og tilbedt. Så når vi har vores mytologi, så handler det altså muligvis også for eksempel den nordiske gudelærer og den græske gudelærer osv. Det kan meget vel også der være nogen, der er kommet fra rummet. Men prøv så lige at sammenligne det med, når vi for eksempel har været, når englænderne og andre, fordi danskere har jo ikke været så meget, har koloniseret Amerika og skulle til at lære indianerne at kende. Da de blev modtaget der, så blev de også anset for at være guder, eller man bøjede knæ og troede, at de var noget ganske særligt, fordi de havde en teknologi og nogle store skibe og ting og sager, som indianerne ikke selv havde. Og det samme galt, når vi har været fra Vesten, der har koloniseret i Afrika og Asien og rundt på jorden, at så bliver man først ophøjet, og når man så ikke lever op til noget ideal, men plyndrer og slår ihjel og så videre, så falder de guder jo altså ned fra piedestalen med god grund. Men altså det der med, at dem, der kom fra rummet, blev tilbedt som guder, det kan vi jo godt forstå, og det er der sikkert mange, der har spændende beretninger omkring. Der er også nogen i Bibelen for øvrigt. Nå, der kom den. Men der er ambassadører for både lyset og mørkets magter. Nogen udnytter, at jorden er zone for den frie vilje. Det er det eneste sted i universet, hvor det har været bestemt fra starten, at her hersker fri vilje. Og det er både en utrolig tillid at give os, og samtidig en kæmpe risiko. Men det betyder, at vi på ondt og godt selv må tage ansvar for vores handlinger. Og at det kan man udvikle, enten så går man til grunde, fordi det magter man ikke, eller også så udvikler man sig, fordi det at have fri vilje og så skulle tage ansvar for noget, man selv har valgt, og selv en vej, man selv har betrådt, det er noget, der udvikler. Og det er det karakteristiske ved jorden, at det er sådan et slags eksperiment for virkelig udvikling, men også med stor risiko. Vi har været meget tæt på med vores teknologi, for vi har jo valgt den teknologiske vej, og kunne blæse jorden i stumper og stykker og ødelægge mange andre ting i universet alene ved den kæmpe intelligens, vi har udvist på et temmelig dristigt område og farligt område. Men vi må så tage, altså vi har så fri vilje, at vi også har fri vilje til at ødelægge os selv. Og det har vi været tæt på, men det gør vi ikke mere. Vi er altså blevet klogere, og det skal jeg hilse at sige. Det er for øvrigt noget, der er karakteristisk, også når man læser lysets sendebud, og også nogle af de andre, jeg vil omtale senere hen, at de der bøger er skrevet i 90'erne, vi er nået et godt stykke længere. Vi er ligesom kommet over en hurdle, efter vi er kommet ind i årtusindskiftet. Så de ting, der var en stor risiko for 10-15 år siden, er ikke mere den store risiko. Vi kan også se nu, når der sker ting, for der er jo rør i mange steder, i Syrien og Afghanistan osv. Det er ligesom om hele tiden, så bliver der passet på, vi vil ikke udløse flere verdenskrige. Det mærker man meget tydeligt, at det er der ikke rigtig nogen, der er interesseret i. Ja, så har jeg lige taget nogle billeder med, og det her, det kan jo være rigtige UFO'er, og det kan så også være så har jeg taget det næste. Hvad vil de også, altså de, der besøger os? Plejaderne ønsker at hjælpe os med at genoprette lyset på planeten og huske, hvem vi er. Og dermed, at vi så skal give slip på de begrænsninger, som vi har skabt for os selv ved ikke at vide, hvem vi er. De vil forberede os på et dimensionsskift, og det er det, vi står midt i nu. Forberede os på at vågne op til udvidet bevidsthed, og så vil de anspore os til at være i kontakt med vores følelser. Det er en utrolig vigtig ting. Der er nogle andre i universet, som har en umådelig høj intelligens, intellekt, mere end vi har på jorden, men som savner følelser. Og der kan vi bidrage med det, fordi det er vejen til en åndelig vej, en åndelig udvikling. Det kommer man ikke gennem hjernen, den er nærmest i vejen. Det er følelserne.
kampen om jorden. De oprindelige mennesker på jorden var højt udviklede. Det tror man ikke. I sidste foredrag, som nogle af jer formentlig har været med til, om skabelsen, der viste vi, hvordan man... Vi tror, at vi sådan ligesom topper udviklingen, og det er ikke rigtigt. Altså, det er gået sådan fra en slags abemenneske og så op efter. Vi har fra starten af været det fuldkomne menneske, men så har vi været faldet, altså forsyndet os imod skaberværket, og så måtte vi starte forfra med en meget lavere udviklingstrin, end den vi oprindeligt havde. Og dengang havde man så hele sit DNA intakt. Det har vi ikke nu, men vi er på vej. Det bliver bygget op nu igen, så vi har adgang, vil få i løbet af de nærmeste 100-200 år, så vil vi få adgang til hele vores DNA. De opbyggede enestående civilisationer. Nogle har efterladt sig spor, og dem finder man stadig, og der ligger rigtig meget gemt endnu. Andre er sporløst forsvundet. Der kom også tidsaldre, hvor mørkets kræfter har domineret her på jorden. Der blev lukket af for information og manipuleret med DNA. Det var for at få magt over befolkningerne. Og mennesket blev på den måde let at kontrollere og manipulere. Når man ikke er oplyst og ikke har forstand på det, man har med at gøre, så er man nemt at manipulere med af dem, der lige ved, hvordan det skal skæres. Bevidsthed overalt, og så sker der heldigvis det, at sandheden trænger sig på. Altså løgnen vil af sig selv uddø, den har ingen kraft i sig selv, men sandheden vil trænge sig på. Bevidsthed er viden. At vide er at aktivere det guddommelige i dig. Altså det der er sandhed, det er også guddommeligt. Vi står over for et paradigmeskift, hvor ny viden strømmer ind over jorden. Og vi kan forvente os et kulturschok. Jeg vil komme nærmere ind på det, men det er virkelig store ting. Det er ikke sådan nogle små justeringer, der kommer til at ske. Det er virkelig store ting med vores bevidsthed. Der er blevet manipuleret med trosystemerne, altså de ting, vi tror på og ikke tror på, og hele vores forhold til, hvad vi tror, hvem vi er, og skabeværket osv. Det standser nu, fordi bevidsthed avler bevidsthed, og vi er nu parat til at tage og virkelig at få at vide, hvem vi er, hvorfra vi kommer, og hvad meningen er med livet og formålet med at være her. Jeg har så lyst til at stille det spørgsmål, vi hver især kan besvare for os selv. Hvem er dine autoriteter? Lytter du til dem, der tror, de ved bedre, og tror du sådan helt kritikløst på alt, hvad du får at vide? Du har en social identitet, og du er et åndeligt selv. Hvilke af dem er hellige for dig? Hvis du lader din intuitive og åndelige selv være din autoritet, så har du adgang til meget, meget højere grad af viden. Mød alt med den indstilling, at der er guddommelig orden og formål. Øv dig i at tolerere. I kender godt det her med, at man siger, altså hvis der er en Gud til, hvorfor lader han så det og det ske? Jamen husk lige, Gud virker igennem os. Der er ikke noget med, at der er en eller anden, der sådan trækker i trådene og sørger for, at tingene skal... Det er os, der er for at udvikle os. Derfor så skal vi tage ansvar for vores handlinger og feje op efter os, hvad vi måtte have forbrudt. Øv dig i at tolerere, og det vil sige, hvis nogle mennesker, som I kender eller ser og hører om rundt i verden, opfører sig på en hvad vi kan kalde lavtstående måde, så prøv lige at tænke på, at vi arbejder sådan i en spiral i vores udvikling. Og du er et eller andet sted i den spiral, og der vil være nogen under, som ikke er nået så langt, som du er, og så vil der være nogen over, som er nået mere, end du er. Og der, hvor du er, der må du ligesom tolerere og sige, jamen de andre, de kommer også med, de skal bare lige have nogle 100 år endnu, eller hvad de nu har brug for. Og jeg når også at komme op på det niveau, som dem, jeg ser op til, er på. Så øv dig i at tolerere. Når du hæver dine vibrationer, bliver du dit lyslegeme. Det er simpelthen betingelsen. Du bliver mere vital, mere ung og regenereret, mere glad og livfuld. Lev lyset og del det med alle, du møder. Det er et godt råd at give videre. Og det næste er også, skelne evne er essentielt. Jeg har skrevet den der op, intelligens uden kærlighed kan være dødsensfarlig. Altså intelligens har intet som helst med åndelig udvikling at gøre. Intelligens er intelligens, og det foregår op i hjernen. Og hvad kan man ikke bruge det til? Man kan lave de mest raffinerede våben.
Og man kan lave torturredskaber, man kan lave alle mulige ting, når man er intelligent. Så man kan ikke bare sige, at intelligens bliver altid brugt til noget positivt. Det er klart, at det bliver det også, men det kan altså også være dødsensfarligt. Kærlighed uden intelligens kan misbruges og manipuleres. Det kan jo ikke nytte noget, man elsker hele verden, hvis man så lader sig manipulere med og misbruge. Jeg har brugt til nogle gange, når jeg har astrologi, så nogen, der har et bestemt aspekt i horoskopet, den sætning, der nu kommer. Se til, at du ikke med forkert anbragt uselviskhed kommer til at nære eller betjene et andet menneskes selviskhed. Man kan jo være så god og pudse sin glorie så meget og give og give og give, og så opdage, hvor det bliver misbrugt, og man i virkeligheden giver næring til et kæmpe ego eller et utroligt selvisk ego, som slet ikke skal have den næring. Så man skal lige bruge sin skældevne. Hvor er det godt at give, og hvor er det godt at sige, her må du klare dig. Du skal ikke lægge byrden over på andre mennesker. Had, ondskab og negative energier, der sendes ud i atmosfæren, vender tilbage til afsenderne og optages af jorden. Det beskrives på den måde, at man kan ikke sende had og ondskabsfuldhed ud i universet. Det vil med usvigelig sikkerhed vende tilbage, kredse rundt om jorden og ramme den, der sendte det. Og det kender I godt, at der kommer det, vi kalder nemesis eller en boomerang. Det, som man sendte ud, vender tilbage til en selv som en boomerang. Måske ikke lige fra den samme, eller som regel ikke fra den samme kant, men så fra en anden kant. Jeg har tit lagt mærke til, at hvis nogen sådan har travlt med at fyre en eller anden formand, så ugen efter, så ham der gjorde det, så bliver han selv fyret eller degraderet eller smidt ud på en eller anden måde. Så man skal altså passe på, hvad det er, man sender ud. Det vil altid vende tilbage til en selv med en eller anden form for konsekvens, som er retfærdig og rimelig, og som lærer en, hvad var det så, jeg gjorde? Det optages af jorden. Jeg kan huske, at Edgar Cayce, han siger i en af sine readings til et menneske, mens han er i trance, solpletter, siger han, er en konsekvens af menneskers had og aggressioner, der sættes ud i rummet og bliver til pletter på solen. Hvad med dig? Vil du gerne ses som en plet på solen, siger han til vedkommende? Eller vil du lade dit lys skinne i mørket og lyse op for dem, som er uden håb og som er angst i mørket? Så det var jo lige noget at tænke over. Så det er en anden måde. Den ene er, at det vender tilbage til jorden, og det vil sige, at når vi oplever tsunamier og jordskælv, så kan det i hvert fald i nogle tilfælde hænge sammen med vores bevidsthed. Altså der har været massakre, krige, ondskab, og så er det kommet tilbage til jorden, og så til sidst så kan jorden ikke bære mere, og så eksploderer den som jordskælv eller tsunamier osv. Så vi har også ansvar for vejrmønstrene. Det har jeg da oplevet også i Tibet, at de har sådan nogle evner der til at påvirke vejret på en måde, som vi slet ikke tror kan lade sig gøre. Det kan lade sig gøre med tankens kraft at påvirke vejret. Det vi kommer til at lære. Fra kaos til ny orden. Jeg skal lige sidde ned et øjeblik. For jeg har jo siddet ned hele vejen, så skal jeg også sidde ned nu. Vi er på vej til at blive multidimensionale. Det vil jeg komme lidt ind på senere hen. Men i vores gener bærer vi stadig på frygten for genmanipulering, og med god grund, for det, der blev sket, det er sket med os. I en fjern fortid blev vi afskåret fra al genetisk information. Det var altså de onde magter, de mørke magter, som angreb os, ifølge plejaderne. Nu er tiden inde. Og der fik vi kun overlevelsesinstinktet tilbage. Vi kunne godt klare os, men vi havde slet ikke adgang til den form for viden, som vi nu efterhånden er ved at bygge op. Men stadigvæk, husk lige vores del af det. Vi bruger kun den tiende del af det. Vi bruger også kun 10% af vores hjertekapacitet på grund af noget, der er sket. Vi har været op på 100%, men vi har altså, nu arbejder vi os op igen, og det skal nok komme. Men vi skal huske, at vi har altså været virkelig dernede, hvor vi var primitive. Nu er tiden inde, hvor DNA igen vil blive genskabt i fuldt omfang. Hjerneceller, som har ligget i dvale, bliver igen aktiveret. Det sker ved hjælp af kosmiske stråler fra rummet, der påvirker vores chakrasystem.
og vores DNA. Men energierne skal forankres. Det er ikke nok, at de kommer og påvirker os. Vi skal bruge dem, og vi skal skabe jordforbindelser. Vi skal sørge for, at det er noget, der bliver anvendt på jorden. Og ellers så vil det skabe kaos, at de får alle de her. Jeg skal vise på det næste billede, hvad det handler om. Det er det, der kommer deroppefra. Der kan I se zodiaken. Og så det der, som jeg også tegnede, da jeg viste, da jeg havde Alkyone og Plejaderne. Et bælte, der går fra løven og til vandbæren. Løven det er der, og vandbæren det er der. Og så er det sådan et bælte hele vejen ned. Og det hedder fotonbæltet. Og det er altså nogle meget, meget kraftige stråler, som vi begyndte at mærke i slutningen af 90'erne. Der gik vores sol ind her. Det her det er fra 1998, den tegning her. Og der var solen endnu ikke helt inde. Men så i begyndelsen af, altså efter år 2000 skiftet, så er vi nu helt inde nu. Og her vil vi så være, som jeg sagde før, i 2125 år. I den tid bliver vi bestrålet af det der, de der meget kraftige kosmiske stråler, som påvirker og regenererer vores DNA, og som gør, at vi får adgang til en viden og en kapacitet, som vi har haft en gang, men altså har mistet. Det hele kan genoprettes i den tid. Vi er her. Da vi var heroppe, og det er så 13, 11, 12.000 år siden, det tager jo 26.000 år at komme hele vejen rundt, men for sådan cirka 12-13.000 år siden, der var vi i løven, og der mislykkedes det, og der gik jorden. Det var en af de gange, hvor jorden så gik rundt op. Men denne gang skal det lykkes, og det er der store chancer for, at det gør. Det der, kan jeg huske, da det var slutningen af 90'erne, så stod der i avisen, at videnskabsmænd havde konstateret, at der var sådan en meget kraftig gammastråling, der ramte jorden. De vidste ikke rigtigt, hvad de skulle forklare det med, så de mente, at det kunne være, at russerne lavede nogle atomprøvesprængninger, selvom vi havde en gensidig aftale om, at vi måtte ikke lege med atombomber mere, de måtte ikke afprøve noget som helst. Det fandt de så ud af, at det kunne slet ikke lade sig gøre, fordi det havde russerne ikke råd til, og det var heller ikke det. De glemte at spørge mig. Det kunne de da lige have gjort, så kunne jeg klart det her. Jeg ved ikke rigtigt, om de fandt ud af det, men i hvert fald så handler det om det, vi kan se på det billede her med gammastråler, eller den kosmiske stråling, som rammer jorden, og som vi stadigvæk er inde i, og det påvirker også alt på jord, planter og dyr og alting, der foregår mutationer og udviklinger, som er helt exceptionelle. Men vi vil mærke det, vi er jo for lige i begyndelsen. Jeg kunne lige her. Vi vil mærke det mere og mere efterhånden, som vi kommer ind. Og det er en meget spændende og positiv udvikling. Vi har været der før, men det er jo altså 26.000 år siden. Det har vi så igen Plejaderne, som vi jo dårligt kan se, fordi det er for mørkt. Men det gør ikke noget. Det er gennem os, der banes nye veje. Store omvæltninger forestår. Alt er på spil. Tiden kollapser, hvis I kan forestille jer det. Energierne forøges. Nye muligheder opstår. Nye muligheder for væren og nye veje for bevidsthedsudvikling. Og der er meget at lære, og meget vil blive lært. Altså, der er mange ting, vi i øjeblikket simpelthen ikke aner. Følelserne får stor betydning. De forbinder os med vores spirituelle legeme. Det er den vej, og kun den vej, når vi skal i forbindelse med det spirituelle legeme. Tanken derimod, den forbinder os med kroppens eller cellernes visdom, og der er en masse, vi kan hente i kroppen af klogskab og visdom. Der sker gennem os et evolutionært spring. Så det er det, vi nu kan vente os. I har i tidligere foredrag, men nu skal jeg også læst om, stødt på andre måder, at i øjeblikket, i de år her, bliver der født mange sådan særpræget geniale børn. Man kalder dem indigobørn og andre navne. Og de har talenter og evner, som ligger latent i os alle sammen, men som de så altså har udviklet. Jeg har mødt dem, nogle af dem, ikke så mange af dem, i USA. Og det var en stor, stor oplevelse. Det, der gjorde mest indtryk på mig i grunden, det var, de ville da ikke være anderledes end alle andre mennesker. De kunne ikke fordrage, at de blev kaldt indigobørn. Og vi, vores forældres børn, og de ville ikke sådan sættes op på et piedestal. Og det var rigtig dejligt at høre, fordi de var forrygende dejlige og naturlige og så søde ved hinanden osv. Og de gik altså ikke
og gjorde sig selv til noget, men det var omgivelserne, der gjorde det. Men jeg kan meget stærkt anbefale at læse James Triman, som har skrevet A Misery som Light, ikke? Den må også hedde noget med lysbrikkeregn og sådan noget, tror jeg, på dansk. Jeg kan ikke huske det. Og der har han skrevet en til om budbringerne hedder det. Han har skrevet to bøger. Jeg tror nok, de er oversat til dansk. Ellers er de på engelsk. Men der fortæller han om sin oplevelse med de der børn, som han rejser rundt i, så vidt jeg husker det, Ungarn, og som man prøver på at holde skjult, fordi nogen, som opdager, at de har de der evner, vil bruge dem kommercielt til altså industrispionage og bankoverførsel og altså lidt halvkriminelle ting. Så derfor bliver der passet på dem, så de ikke fristes til at bruge deres evner til sådan nogle ting som manipulering med penge eller andre ting. De er utrolige. Altså, nogle er usædvanligt kærlige, nogle er usædvanligt intelligente, og nogle kan altså det her med at for eksempel, det så vi, flytte, hvis man har et glas med noget indeni, og så et andet glas stående på bordet, så kan de med tankens kraft få det, der er inde i det ene glas, til at bevæge sig over i det andet glas. Meget besynderligt. Det synes de bare, der er helt, det leger de bare. Det er bare helt naturligt. Så vil der være samfund, der bryder sammen. Samfund, der ikke arbejder med lyset, og som ikke har adgang til multidimensionale muligheder, de vil bryde sammen. De vil få andre muligheder, der passer til deres udvikling, men de kommer ikke til at begrænse jordens udvikling. Det har man også hørt flere gange. Hvis der er nogen, som har alt for meget med krig og had og tortur og ødelægger eller mishandler deres egen befolkning, så passer de simpelthen ikke i den nye jord. Og det er ikke sådan, at de bliver straffet, men de vil... Altså, jeg plejer at bruge det eksempel for ligesom at forklare det. Hvis I forestiller jer en smuk katedralbygning, hvor der er bliver spillet gregoriansk kirkemusik for eksempel, og så der kommer en flok sådan rigtig bøvede rockere eller den type der og kommer ind i den der kirke og hører gregoriansk kirkemusik, så vil de sige, hvor helvede er øl, og så vil de skride. Og sådan kan I sige også, de der ikke passer til de budskaber, der kommer fra lyset og med lyset, de vil ikke have med det at gøre. De vil simpelthen sige, det er øvel, det er bragesnak, det er ikke noget, jeg kan bruge til noget. Så de vil selv vælge et andet sted at være. Men vi er her med det formål at befri os fra alt, hvad der har fastholdt os i forkerte idéer om os selv og om kosmos. En del af det er at åbne for det historiske skatkammer, at udføre det, vi kalder indre arkeologi, og forstå formålet med bevidsthed. Og det er noget, hvor vi faktisk skal have utrolig gavn af dem, der kommer fra andre systemer. Der er mange ting, vi sagtens selv kan finde ud af, men de kan gøre os opmærksom på nogle ting, som vi har med i vores historie fra civilisationer, som går millioner år tilbage, og som vi ikke selv er klar over. Og det har vi brug for at få gravet op og blive bevidst om. Jeg har vist haft et foredrag her om krystalkranier, der har jeg ikke. Ja. Der ligger der også begravet en hel masse ting om, hvad der er sket på jorden. Og det er altså en af de ting, de kan hjælpe os med, det er at få os til at erkende nogle ting fra fortiden, for du kan ikke blive befriet for det, før du har erkendt det. Det skal først op, og du skal sige, at det var det, der skete. Og i det øjeblik, man så kan vedkende sig, at man har overværet skal vi sige, en heksebrænding eller en eller anden form for tortur, holocaust osv., så kan man endelig lægge det fra sig og tilgive det og give slip og komme videre med sit liv. Men så længe det gnaver ind i en og giver en angst og en fobi, og man kan ikke holde ud at være sammen med andre mennesker eller hvad det nu er, så er det en kæmpe, kæmpe byrde. Og det er en af de ting, som jeg har erfaret, at plejaderne hjælper os med at grave op, lave noget indre arkeologi, så vi kan erkende nogle ting, som vi har fortrængt, og som vi helst ikke vil vide noget af. Og det hjælper os. Jeg kan nævne som eksempel i vores tid. Vi har nogle stærke spændinger mellem muslimer og kristne, for eksempel mellem den vestlige civilisation og så dem, der nu også er i vores lande fra de arabiske lande, for eksempel. Vi kender hele den sag med Muhammed-tegningerne osv.
Der må jo ligge noget til grund til den kæmpe mistro, der er imellem de to religioner og imellem de folkeslag, der er der i Middelhavsområdet, og så også op i Norden for eksempel og andre steder i Europa. Jeg fik at vide på et tidspunkt for nogle år siden, at i under pave Urban den anden, sådan omkring år 1100, der med pavens velsignelse, pave Urban den andens velsignelse, så gik de der korsfarer ud og slog 1 million muslimer ihjel. Er der nogen af jer, der har hørt om det, der I har fået, der I har i verdenshistorie? Jeg har ikke. Jeg har aldrig hørt det før. For os, det, der er det noget, som det kommer ikke os ved. Det var paven der, og det var der bare i orden, for muslimer er jo ikke rigtige mennesker, eller hvad man nu har tænkt, det ved jeg ikke. Men for dem, der ligger det dybt begravet som en umådelig frygt og en umådelig mistro til vores civilisation og den kristne kærlighedsreligion. Det er nok lige værd at tænke over, fordi så er man måske lidt mindre dømmende, lidt mindre, altså lidt mere tolerant, når man bliver klar over, vi har altså også selv andel i historien, eller vores forfædre har, og dermed så er det også en del af vores historie. Frygtens energi. Der står netop det der. En af portalerne, der er sådan nogle portaler, hvor man kan komme ind på jorden fra rummet. Og man kan ikke bare sådan vælte ind hvor som helst og sige, nu kommer vi lige ned ved København, eller hvor man nu vil. Sådan kan man ikke. Man skal ind af de portaler, der er. Og der findes så i Mellemøsten, blandt andet i Mesopotamien, der ligger mellem floderne Eufrat og Tigris, som I ved, og så også i Middelhavsområdet. Der kommer der, kan der godt komme en frygtens energi ind og nogle påvirkninger fra kræfter, som kan påvirke dem og ophidse dem. Men døm ikke. Husk, de er en del af os, altså de mennesker, der for eksempel gik amok med Muhammed-tegningerne. Find ikke næring i frygtens energi. Husk, jorden er en frivillig zone. Nye realiteter opstår, og der er en guddommelig plan, der er en endelig plan. Vi skal altså passe på, at vi kan tage de slags situationer med en ro, calm down, altså ikke bare gå ind og blive lige så ophidset og lige så vrede. Og de har en grund til det, som måske ovenikøbet er ubevidst. Jorden gennemgår en indvielse. Vi, som er en del af jorden, gennemgår også en indvielse. Det er ligesom meget vores. Jordens transformation igangsætter en dominoeffekt i hele vores solsystem. Intentionen er at forene utallige verdener til en. Der sker en kollision af dimensioner, altså ikke af verdener, men af dimensioner. Og dimensioner, det er altså vi er i tredje dimension, hvor vi kan højde og længde bredt og kan tage og føle på tingene. Hvis du så tager fjerde og femte dimension, så er det der er usynligt for os, det er bevidsthedsområdet, det er altså også noget med kontakt til det, vi kalder dødsriget, fordi kroppen dør og bliver begravet og alt det der, det er helt som det er, men bevidstheden dør ikke. Og hvor er de så? De er i fjerde eller femte dimension. Og der er mange flere, der er altså både 9 og 10 og 12 dimensioner. Og dem vil vi mere og mere i de kommende 100-200 år, noget af det vil komme meget hurtigt, komme i kontakt med, og nogen er mere eller mindre i kontakt med de dimensioner der. Har jeg læst det hele op? Altså vi skal forene utallige verdener til en. Og der sker en kollision af de her dimensioner, og det er altså nært forestående. Vores opgave er at bære lys, og lys er information. At leve i mørke og uvidenhed, det skaber frygt. Derfor spred lys og viden og information, både i dig selv og omkring dig selv. Det er virkelig klogt at sætte sig ind i de ting, så man ikke selv bliver grebet af frygt over de ting, der er uvær, og det vil komme til at ske, og som vi faktisk ikke kan forestille os. Så tror jeg, vi vil med det her billede af jorden holde en pause, hvis det passer jer. Ja, det er jorden, Martin. Så kan I lige fordøje det, så går vi videre. Er det for tidligt? Nå. Nej, jeg skal lige have lidt. Det er blevet bedre, er det ikke? Ja, er det ikke blevet bedre? Ja, men det er jo ikke godt for mig. Mine øjne. Er vi her? Jamen, det er godt. Jeg har lovet Martin, at vi går lige det her færdigt, og så
er der i høj grad åbent for spørgsmål. Vi tager det næste billede. Som jeg før sagde, først information, og så kreativitet. Altså information først, og så skal vi bagefter bruge det til noget. Vi er lysets sendebud. Det er ikke bare nogen, der kommer fra Plejaderne og Arcturus og rundt omkring fra. Vi er selv lysets sendebud, og det må vi ikke glemme. Det vil jeg komme lidt mere ind på i slutningen, for der er nogle virkelig store ting, der sker på jorden i øjeblikket. Snart vil vi også bringe kærlighedens energi til jorden, og kærlighed inspirerer til kreativitet. At virkelig at gøre noget i kærlighed folk, og at gøre jorden til et bedre sted at være, og i forhold til de mennesker, man holder af. Først må vi være informeret, og så først kan vi være skabende. Men efter 300.000 år i karantæne, så har vi et job at gøre. Altså vi har været holdt nede, vi ved ikke rigtig, hvem vi er, og de utrolige muligheder, vi har for at være kreative. Blokeringer lige så tykke som cementblokke, og blokeringer, det vil sige de lag i sindet, som er holdt nede eller som er misledt, de cementblokke i os skal gennembrydes. Og det er det, det er vores job lige i øjeblikket. Jorden er under forvandling. Jorden bliver bombarderet med kreative energier. Det var det, jeg viste jer med det her fotonbæltet. Er vi parat til at tage imod energierne og give dem grobund og udfoldelsesmuligheder? For hvis der ikke er modtager, hvis vi ikke tager imod energierne, så kan de kreative kosmiske stråler skabe kaos. Forandringerne sker ikke med os, de sker gennem os. Det er gennem os, at vi skal kunne bruge det til noget, de kræfter, vi får. Det er os, der skal tage imod og videregive den nye frekvens, den nye livsstil. Vi skal tillade processen, eller transformationen, og så skal vi her på jorden skabe grobund og næring for en ny kollektiv bevidsthed. Vi har før haft en masse bevidsthed, hvor man bare var en af masserne, altså fuldstændig anonym, og handlede ud fra sine instinkter. Så har vi nu i nogle få hundrede år, eller egentlig kun det sidste århundrede, haft individuel bevidsthed, hvor det er individet og det individets kreativitet, som har været sat i fokus. Men nu skal vi forstå at bruge vores individuelle kreativitet, vores evner, til gavn for helheden. Ikke bare tænke på os selv, og kan jeg blive til noget stort? Og hvordan kan jeg og jeg og jeg udfolde mig? Men hvordan kan jeg stille mig til rådighed for mine omgivelser, eller for verden, eller hvad det nu måtte være? Den verden, som nu er min verden. Altså fra individuel bevidsthed til kollektiv bevidsthed. Der ligger for øvrigt meget, meget mere i det. Fordi det betyder også, at vi får adgang til den kollektive. Altså lærer telepati og alle mulige andre evner, som vi i øjeblikket synes er har lidt overtro i forhold til. Men det er evner, som bliver ved med at vokse og vokse i os. Altså evner til telepati og til klærviance og så videre, men i et højt plan. For det kan nemlig også misbruges. Menneskets oprindelige formål, og det var det, jeg nævnte, da vi havde om skabelsen. Menneskets oprindelige formål, det var at lære alle sine omgivelser at kende og skabe harmoni og fuldkommenhed på jorden. Det er der, hvor vi er nu. Dernæst at skabe noget tilsvarende i andre galakser og gøre jorden endnu smukkere for hver ny skabelse. Det er da godt nok en stor opgave at lægge på os. At hjælpe andre galakser, det er vi ikke færdige til endnu. Men det er det, der ligger forud. Og I kan godt forstå, hvis vi ikke kan skabe harmoni på jorden, i vores lille familie, i vores land og i verden som helhed, altså holder op med, vi er holdt op med de store krige, men vi har der stadigvæk nogle små tilbage, så kan vi ikke bruges andre steder. Det er først, når vi kan sige, vi har forstået det. Så kan vi give det videre. Så skal vi snakke om det multidimensionale selv. Vi bliver nu forberedt på at møde det multidimensionale selv. Det betyder fuld realisering og erfaring i at møde og forene os med en kollektiv af intelligenser hinsides tid og rum. Det vil altså for eksempel sige dem, der kommer fra andre solsystemer. Men det vil sandelig også sige dem, der har levet før os og efter os. At der er ikke nogen, der er døde. Altså kroppene er døde, men bevidsthederne er der stadigvæk. Man kan møde dem i drømme, man kan få en vision, der er mange måder. Men det vil jeg ikke gøre rede for, fordi lad det komme, når det kommer. Men vi vil mere og mere være åbne for at kunne samtale med andre dimensioner.
Og på, i slutningen her foredrag vil jeg igen lige nævne Anastasia Sibirien, som til fulde har de evner, og som er ganske almindeligt i går, som et menneske, for almindelig er hun bestemt ikke. Men hun er et menneske. Hun har de evner, og det som et menneske, de evner, som et menneske har udviklet, har alle adgang til at udvikle. Lad ikke frygten for det ukendte tage magten. Se den i øjnene. Det hører nemlig med til processen, og den kan være til hjælp, fordi den er en ansporing. Vi er blevet kontrolleret som får i en indhegning, det er det, plejanerne siger til os. Ikke ved hjælp af magt, men ved hjælp af manipulering af bevidsthed. Altså, vi er simpelthen blevet holdt dumme. Viden er magt. Viden er blevet tilbageholdt, og det sker jo stadigvæk. Vi ser det også i politik og alle vegne, så lukker man omkring, og folk må kun få det at vide, eller få noget forkert at vide, og det er jo ikke til at holde ud. Viden bliver tilbageholdt, og der bliver manipuleret med sandheden, som oftest uden at vi aner det. Nu må vi bryde med kontrol og begrænsninger. Spred lys, spred information, og så forsvinder frygten. Når vi føler os uopløste og uden kontrol, så forstår vi ikke det store billede, og vi bliver handlingslammede. Prøv at lægge mærke til bare sådan en ting som UFO og så videre. Det bliver jo fuldstændig fordrejet, og det er ikke sandt, og folk skal ikke tro på, hvad de selv har set, og så videre, og så videre. Altså, vi er virkelig blevet kontrolleret, og bliver det stadigvæk. Men det vil ikke bare ved. Der sker et paradigmeskift, og I ved, ordet paradigme, det betyder vores verdensbillede, vores verdenssyn skifter. Vi er deltagere i en stor plan. Det er et privilegium og en udfordring, men vi har valgt, vi der er her nu, vi har valgt at være her netop nu. Vi var forberedt på, at der ville være hjælpere parat til at anspore os, men altså ikke til at gøre arbejde for os, men til at kalde på vores egen iboende viden. Vi har det hele i os. Det siges altid, og det er rigtigt. Vi har det i vores DNA. Plejanerne opfordrer os til at bryde med gamle paradigmer, og især dem, der fører til adskillelse. Altså dem og os sorte over for hvide, og europæere imod asiater eller afrikanere osv. Alt det, der fører til adskillelse, det er i den grad negativt, og vi skal i stadig højere grad forstå, at vi er alle et, alle lige værdige. Går aldrig nogensinde med til at købe den idé, at vi ikke er. Det er så en eller anden UFO, eller også det fup. Ja, det er en UFO, eller også det fup. Bliver vi kontaktet fra rummet? Ja, så skrev det der, is Big Brother watching you, og så der er en eller anden, der våger over os og sætter kigger der på. Plejaderne, der selv er under udvikling, husk lige, de er selv under udvikling også, de vil give os et wake-up call, og de vil forberede os på det store skift. Vores udvikling og vores valg påvirker hele universet, altså også dem. De ved tilsyneladende mere om vores fjerne fortid, end vi selv gør. Og de har indblik i den korruption og manipulering og magtmisbrug, der foregår i nutiden. Det er noget, der hele tiden forbavser mig. Så kan de fortælle, hvad der for eksempel foregår i USA, hvor de er mere kontrollerende og laver skjulte manipulering osv., end vi husker, at Sovjetunionen var. Der foregår utrolig mange ting, som det er godt, de får op til overfladen, for det står ikke i aviserne, eller i pressen, eller i fjernsynet. Det bringer de op i lyset, sådan at vi kan forholde os til det. Og nu er det op til os. Enten føler vi os overvåget og handler ud fra det, og synes, at det er også for dårligt, men det er altså vores ansvar, for det er vores liv, de overvåger. Eller også undersøger vi, om det er fup eller fakta. Og det skal man altid gøre. Man skal aldrig tage, heller ikke det, jeg siger, for pålydende. Tag og undersøg det selv, hvis I er i tvivl, eller protesterer vildt og vanvittigt. Fra idé til virkelighed. Det, du tænker og føler, bliver din virkelighed. Jeg kan ikke sige det tit nok. Tanker har enorm, og bevidsthed har enorm betydning. Alting begynder med en idé, som bliver til en tanke, som så bliver til virkelighed. Og hvis man tager forkerte idéer og negative tanker, så får man en virkelighed, der svarer til det. Den virkelighed, du har programmeret og skabt, er den, som du må forholde dig til. Kast dig ud i det. Vis mod og engagement. Gennem dig bliver verden forandret, uanset hvilke valg du træffer. Også når du ingen valg træffer. Det er et stort ansvar at være lysets sendebud. Og det er det, vi alle sammen er. Enten vi vil det eller ej. Men det er så vigtigt, at det vi så kommer med, også er lys og ikke mørke. Det du ønsker,
Det skal du først være. Det er ikke nok at ønske, hvis du beder en bøn, men du skal være det, du ønsker. Du skal virkelig føle dig ind i det. Du har en opgave og et formål, og du har dit eget blueprint, altså den som du er. Men den verden, du er vokset op i, vil ændre sig drastisk. Eksempelvis behovet for at sikre sin egen overlevelse ved at eje ting, og ved at identificere sig med det, man ejer. Det er noget af det virkelig, der kan tynge og bremse en i ens udvikling. Det er, at man samler og samler og samler på ting og ting og ting. Og endnu flere dippedutter og raffinerede ting. Og til sidst så er der ikke en noget, man ejer, men man ejes af alt det gods og guld og ravelse, man samler sammen. Alt, hvad du har samlet af penge eller gods og guld, er totalt irrelevant for planeten og din egen udvikling. Det er faktisk overvægtsbagage. Så en lille smule om UFO'er, og jeg kalder det så eufori. UFO'er, eufori. Millioner af mennesker har set UFO'er. Mange af disse tilsynekomster er bevidst vildledende. Man kan for eksempel lave holographic inserts. Det betyder, at man kan lave, jeg har vist før, I kender godt de her holografiske billeder, som pludselig ser ud, som om de er ude i rummet. Kender I ikke dem? Det er utroligt spændende, men sådan kan man altså helt bevidst lave noget holografisk, noget, så folk tror, at de ser noget, der ikke er der. Vi kender det fra det her, vi kalder fatamorganer i ørkenen, som man har læst om, at pludselig så ser man en by i det fjerne, og der er ingen by. Man ser tårnene og det hele, og det er en luftspejling af en art. Men man kan altså lave holografiske inserts, og det mener man blev lavet i Mellemøsten dengang under de store, der blev brændt ambassader af over hele det bælte dernede, da vi havde lavet de her Muhammed-tegninger, at man fik ophidset befolkningerne ved hjælp af sådan nogle holografiske indsøgt. Og der kan man sagtens op på himlen lave nogle UFO'er, der ser fuldstændig livagtige ud. Det er ikke noget problem. Det kan man gøre holografisk, og det er det rene fup. Formålet er at manipulere og kontrollere folks bevidsthed. Vi må lære at tolke energier og skelne mellem falsk og ægte. En potentiel mulighed er, at man for eksempel lave en Jesu tilsynekomst eller sådan et eller andet, som er det rene fup. Jeg siger ikke, at det gør det, men det er et forslag, og det kunne man gøre. Man kan lave andre ting, som man tror nu, at der, altså ligesom i rigtig gamle dage i kolonierne, hvor de faldt på næsen og troede, det var noget fra Gud, hvis de hvide kom med noget, de aldrig havde set før. Men sådan kan vi også falde for noget, og der gælder det om at opleve den evne til at kunne tolke energier, fornemme det her, det kan ikke være rigtigt, eller det her, det føler jeg, det er sandt. Så mærker man sådan en rislet gåsehud og mærker, det her, det er sandt. Andre er eller vil komme i telepatisk kontakt med ægte UFO'er, og derfor de adgang til et væld af informationer. Jeg har hørt, og nogen kan måske bekræfte det, at meget af vores internet og teknologi omkring computer osv. er i virkeligheden noget, det er jo kommet rasende hurtigt, og det er i virkeligheden noget, som vi har fået ved UFO-kontakt. Og det skal nok være rigtigt nok. Og den der tror jeg nu er fake. Altså det er fup. Men det kan man jo også lave. Så er der noget, man kalder regnbuebroen. Der er altid strømmet energier fra kosmos til jorden. Og der er også altid strømmet energier fra jorden og op i kosmos, op i universet. Menneskeheden skaber bro imellem kosmos. Det er det, vi er for. Vi skal skabe bro imellem himmel og jord. Og den hellige bro kalder man så regnbuebroen. Den ligger også der i de mange raser, der er på jorden. De syv farver i regnbuen, eller man plejer vist at tale om fem raser, men i hvert fald, vi danner regnbuebroen, som forbinder himmel og jord. Lysets sendebud er formidlere af lyset, og lysets sendebud, det er ikke bare fra plejaderne og andre systemer uden for jorden. Det er altså også os på jorden. Vi er også lysets sendebud. De bringer lyset til jorden og menneskeheden. De giver lyset til civilisationer, og de lader lyset overvinde uvidenhedens mørke. Og vi er altså også lysets sendebud, som overvinder uvidenhedens mørke. I kender den Edgar Cayce, den sovende profet. I 30'erne der forudsagde Edgar Cayce, at der ville opstå en spirituel vækkelse i Rusland i slutningen af 1900-tallet. Og det gjorde der ligesom ikke. Det var i hvert fald noget, inden jeg fandt ud af det. Nyt håb ville opstå, sagde han, og i en splittet og forvirret verden.
efter et århundrede med grusomme krige, de to verdenskrige og mange andre krige, med tvang og undertrykkelse, korruption og nød, er menneskeheden omsider parat til at påtage sig et ansvar. Og det, jeg så henviser til, det er så Anastasia, eller Anastasia, jeg ved ikke rigtig, hvordan det skal udtales, i Sibirien. Hun blev født i 1969, det er samme år som kronprinsen, så hun er begyndelsen af 40'erne nu, og er et eksempel på alt det, som mennesker kan blive til. Et vidunderligt menneske, og hun har i den grad bragt lys ind i verden. Hun har skrevet, eller ikke, Maigret, som nu er gift med hende, har skrevet 9 bøger og med hendes udtalelse, og hun får virkelig direkte kanal til det højeste. Og så kan jeg fundet et sted, hvis nogen kan sige mig, hvor, så vil jeg blive glad. Jeg synes selv, det var Johannes' åbenbaringer. Det kan også være en af profeterne, for eksempel Esajas. Og der står der, et barn skal lede dem ved de her store omvæltninger nu, som skaber meget frygt, fordi det er noget uventet, det er noget, der aldrig er sket før, og det er noget, som vi føler os fremmede overfor. Et barn skal lede dem. Det kunne selvfølgelig betyde Jesusbarnet, men jeg tror, det kunne være hende, fordi da hun var 6 år gammel, Anastasia, så blev hun, var hun klar over, at hun var født med de evner der. Hun kunne påvirke mennesker på langt væk, altså på den anden side af jorden for den sags skyld. Hun kunne telepatisk være i kontakt med rummet, og hun var absolut i telepatisk kontakt med det guddommelige. Det vidste hun allerede, da hun var en lille pige. Og hun kunne kommunikere med dyr og træer og blomster og alt. Og hun levede ude i den sibiriske taiga, eller altså ude i skovene der, fuldstændig i kontakt med dyrene, der sørgede for hende på enhver måde. Det var ikke hende, der sørgede for dyrene, det var omvendt, eller er. Hun bor der jo stadigvæk. Og hun så sagde hendes bedstefar og oldefar, som var hendes nærmeste pårørende, hendes forældre var døde, at hun skulle bruge de der evner, hun havde, og så foreslog det hende, at hun skulle hjælpe folk med de her såkaldte dagniks. Jeg vil beskrive det som sådan en slags kolonihaver, som folk for eksempel i store byer, som Novosibirsk og Moskva osv., som gerne vil eje et stykke jord. De havde så uden for byerne sådan et område, som var udlagt til kolonihaver. Der dyrkede de deres egne grøntsager og havde et familieliv der og var i fuldstændig kontakt med naturen og dyrene og vejret og alting. Og det var så stor en rigdom for dem. Og I skal regne med, at det var en meget, meget hård og fattig tid for dem. Det var dengang, da Sovjetsamfundet brød sammen der i slutningen af 1900-tallet omkring 1980. Og masser, jeg tror millioner, i hvert fald 100.000 af mennesker døde af sult. Men de, der havde de der dagniks eller urtehaver, de overlevede. Og det var faktisk takket være en lille pige, der lige fra hun var 6 år, havde hjulpet dem telepatisk med at dyrke deres grøntsager på sådan en måde, at de fik mest muligt ud af det, og de kunne overleve. Og det gør hun stadigvæk, altså hjælper folk. Hun kan tune ind på dem. Hun lægger sig ned på jorden, og så kan hun sådan telepatisk komme i kontakt med nogen langt, langt væk, og sende dem glæde, opmuntring eller information, altså lys, sendebud, som vi har talt om nu, hvor hun hjælper dem direkte i deres daglige liv med at klare dagen og vejen og forhold til familien og overlevelse og alle de ting der. Det gør hun stadigvæk. Så det der med, et barn skal lede dem, det tror jeg, hvor det nu ellers kommer fra, kan have noget med hende at gøre, for hun er virkelig et unikum af et menneske. Vi ser, hvad mere har. Jo, det er bøgerne. Det er den første af den, som hedder Anastasia. Og så er det der hele serien på 8 bøger, som jeg vil meget stærkt anbefale. De er ikke oversat, det må jeg så sige. De er på engelsk. De er tilfældigvis og heldigvis ikke på russisk, men de findes altså på engelsk. Og det er så den bog, jeg har refereret til i dag, som hedder på engelsk Bringers of the Dawn, men også når den er oversat til dansk, og det er den, så hedder den Lysets sendebud. Der er også den, der hedder Visdom fra Plejaderne, af Mark Kenyak, og hun er også så spændende at læse om. At læse. Og så har jeg den litteraturhenvisning, som kan blive stående, hvis folk gerne vil bruge den. Og så vil jeg ellers åbne for diskussion, for jeg er ret sikker på, at der er nogen her imellem, som ved en hel masse, som
vi alle sammen kunne have glæde af. Kan vi få slukket sådan lidt af det der skarpe lys, så jeg også kan se publikum? Hvad gør vi? For jeg kan jo ikke se, hvis nogen rækker hånden op. Jeg ser kun sådan et eller andet. Men nu kommer der noget. Det var godt. Ja. Er der nogen, der gerne vil have ordet? Og så nok, at de gentager det. Ja, det er fint. Ja. Det her, det er DNA. Ja. Der er jo forstået, at vi har to strenge. Vores DNA. Ja. Er det korrekt? Ja, altså, der er 12, men vi har kun to af dem i brug. Ja. Ja, men det er meningen, vi skal have 12. Vi får dem alle sammen, og det er i gang. Hvornår får vi det? Det er i gang. Der bliver arbejdet på os nu. Jeg kan ikke, jeg ved ikke, hvordan man tæller dem, men jeg ved, at det er, altså, vi kan alle sammen mærke, at der sker noget med os for tiden, og det kan godt være, at det er også hårdt, men der sker altså noget i verden, og med os alle sammen. Og det de kosmiske stråler, som jeg viste, der var i det bælte, som jorden er under nu i de her nærmeste 2.000 år, de stråler er med til at gå ind i vores chakrasystem, og derfra påvirker vores DNA. Det er ikke noget, vi kan gøre. Vi kan ikke sige, nu skal du spise de og de piller. Men vi kan gøre, vi kan virkelig gøre os parat. Og det vil gøre alverden til forskel, så det er ikke med modstand, for eksempel med vores negativitet og mørke, jalousi og alle mulige sådan ondskabsfulde adfærd. Det må vi af med. For ellers er det svært. Ja. Men det er det, der er vel forstå, og det tager jeg. Det tror jeg godt sige det. Ja, de nye børn, ja. Det er det, de har fundet ud af. De er jo ikke mennesker, siger de så. For de har jo et andet DNA, for de bruger alle strengene. Men vi jo ikke gør. Det gør vi så mere og mere. Men de nye børn. Men jeg er sikker på, at Anastasia har det. Men jeg er også sikker på, at der findes mange efterhånden, for det bliver flere og flere og flere. Og det er noget, som er under. Altså, det sker nu. Efter år 2000, og især år 2012, så er der kommet fart på. Så vær trøst, altså det kan jeg være trøst, sikker på. Ja. Ja. Det er en mutation, eller? Ja, det er det faktisk. Men du, det er en regenerativ. Det er altså fra 9 dage til en anden, eller? Jeg tror ikke sige, hvor langt, for jeg tror også, det er meget, meget individuelt. Hvor parat man er, og hvor hurtigt det kan gå, og alle mulige ting. Det er ikke noget, vi gør i flok. Det er noget, vi er individuelt med til at fremme eller bremse for. Vi skal være parat. Ja? Det var sådan, det er meget sjovt derude. Jeg har fået nogle skilte. Jeg har ikke selv set det der, men der er nogle skilte, hvor der står Nogle, der står og passer på, der er på grundsats. Ja, ærligt. Ja, så tager dig. Jeg vil bare lige spørge, altså, nu har jeg ikke læst alt det der litteratur. Hvorfor er det lige plæderne, man henviser til? Hvad er det med plæder? Nå, men nu skal du lige regne med, at vi er jo en del af det system. Jeg viste det der med, det er vores centrale sol, og vi er omfattet af det. Men jeg vil også nævne for eksempel Arcturus, der ikke er i plejaderne. Det er et andet Arcturus. En fiksstjerne, der hedder Arcturus. Nej, det er også fuldstændig lige meget. Men det er et andet sted på himlen. Og derfra har vi også sendebud, som er anderledes end dem fra plejaderne, og som jeg opfatter det i hvert fald, er mere spirituelle i hele deres tilgang til livet. Og det er noget, du har kontakt med, fordi det er jo en påstand. Nej, men nu skal jeg fortælle, hvor jeg har den fra. En kvinde, som jeg har snakket med og mødt, hun har været her i Danmark, hun hedder Norma Milanovic, og hun var på det tidspunkt i 30'erne, vil jeg tro, en yngre kvinde, højt, meget intelligent og veluddannet, og arbejdede på inden for et departement i et ministerium i USA. Hun blev en dag, hvor hun sad ved sin computer, kontaktet på computeren, og så allierede hun sig med to veninder, som jeg ikke lige kan huske navnet på, men dem kan jeg finde. Og de gjorde så det, at de direkte stillede spørgsmål om alle mulige detaljer, hvor de kom fra, og hvordan rumskibet var indrettet, og hvordan der var i deres samfund, osv. Og det har hun så skrevet en bog om, som hedder We the Arcturians. Vi Arcturianerne.
Jeg ved ikke, om den er oversat, men det var der ved at undersøge. Hun hedder altså Norma Milanovic, og hun er på min liste der. Og hun fik utrolig mange ting at vide, som er direkte noget, vi kunne sige. Det ville jeg også gerne have haft svar på, hvis jeg kunne have spurgt. Det står altså i den bog der. Direkte skrevet af, hvad de sagde, og hvad de spurgte om, og hvad de så fik af svar. Alle sammen meget intelligente, meget vidende og meget sådan kontaktende og lyst til at formidle deres viden til os. Jeg kan jo så ikke sige, at det er så fup, at hun har skrevet den bog, og det kunne det da godt være. Men så er det, jeg siger, prøv at spørge ind i dig selv og føl energierne. Og jeg har jo været sammen med hende, rørt ved hende, sagt dag til hende og snakket med hende. Og hun virker sandelig ikke som fup, sådan som jeg oplevede hende. Og når jeg læser bogen, så giver den mig en dejlig fornemmelse af at blive oplyst. Jeg har det godt med at læse den bog. Prøv det bare. Og man kan nemlig være så negativ, at man ligesom bare afviser alt. Selvom en million mennesker har set UFO, så findes de altså ikke. Og det kan man blive ved med at bilde os ind. Og det der skete i Roswell, det har heller aldrig sket. Jamen, der var jo vidner på det. Jamen, det er ikke sket. Og der findes kropscirkler, det er jo lavet af sådan nogen, der render rundt med et bræt og en snor. Det kan ikke lade sig gøre med de kropscirkler, at de er rigtige. Der findes selvfølgelig nogen, men det er fake. Det er fup. Og så videre. Man skal også passe på ikke at have sådan, jeg tror bare på ingenting, og jeg lukker øjne og ører og alt, jeg vil ikke vide. Det må man jo selv om. Nej, men vi skal jo bruge vores gældende, som jeg siger, ikke? Ja, enig. Og i nogle tilfælde, så vil jeg vil også bore og sige, og hvor har du så det fra? Og jeg vil også have adgang til det. Det er også vigtigt, at vi ikke skal, fordi der kan være nogle. Nej, ja. Men så er det, jeg siger på egne vegne, det ville være, for mig være en helt umulighed, hvis vi var de eneste i hele universet. Selvfølgelig. Det er bare, altså jeg har det nogle gange lidt svært med mange påstande, fordi det er jo ikke noget, at jeg har mulighed for selv at erfare og tage stilling til. Nej. Så skulle jeg ligesom dig også kende den person og tænke, okay, ja. Altså det er jo også noget, det er jo også kommet fra en menneskes egen bevidsthed. Ja. Nej, men jeg har så haft den fordel at være sammen nærkontakt med mennesker, som var i nærkontakt med UFO'er, og kender dem og har besøgt dem og været i deres hjem, set film og fotografier, de har taget osv. osv. Det har jeg jo ikke selv med, men det må jeg så tro på, når jeg siger det. Men jeg forstår alt om skepsis. Jeg er selv analytisk og vil også. Jeg afviser ikke noget. Det er bare, nej. Altså, jeg tænker, jeg ja. Der er ikke mulighed for os selv. Nej, men jeg har det fint med. Jeg vil hellere have folk, der siger, hvor har du nu det fra, og tror du selv på det, og så videre. Jeg arbejder for eksempel med astrologi. Altså, tror du selv på det pjat der? Så siger jeg ligesom Kepler, mine herrer, jeg har undersøgt tingene, det har de ikke. Og Niels Bohr, han sagde også på et tidspunkt, så nævnte han et af sine foredrag. Han tog jo også universet med, og kvantefysikken handlede jo i høj grad om at kommunikere i over uanede afstande. Og så siger han, det gør jo så, at man må tage astrologien alvorligt, eller noget i den retning. Herre professor, du tror ikke nok, de er kommet for langt ud, siger så en af hans studerende. Hvortil Niels Bohr så siger tilbage, unge mand, jeg tror, de trænger til at få udvidet deres horisont. Det er en balance, og det er fint, at folk er skeptiske. Det mangler bare. Men jeg kan godt lide det citat der fra Niels Bohr. Ja? Jeg har hørt nogle steder også, at vi også er en forbindelse. Jamen, det er rigtigt. Og det er især de her Dogon-folk nede i Nordafrika, som hævder, at de kommer, og de stammer fra et system deroppe, og de kan beskrive ting, som astronomerne først for nylig har fundet ud af med hensyn til en A og en B-stjerne og nogle forskellige detaljer. Og det har de vidst med primitive, uden at have observatorier eller noget som helst. Og har en adfærd som, og en udseende og en anderledeshed, som gør, at man må sige, at der er måske noget om snakken. Men altså det med afstande, det er jo ikke det. Altså det er ikke med din krop, at du sådan kan flytte dig til Sirius for eksempel. Men bevidstheden kan jo være alvejende. Og det er det vi skal forholde os til. Ja? Anastasia, ja? Hvornår blev hun forladt og kom til at leve sammen med dyrene? Nå, altså, da hun var en lille pige på et års tid, cirka et år,
så ved ulykke, som jeg ikke behøver at beskrive, døde begge hendes forældre på en gang. Og det var jo helt forfærdeligt. Hun sad ved siden af, mens de begravede, altså hendes bedstefar og oldefar, begravede de to unge mennesker, som var hendes forældre, og lagde jord hen over. Og den lille pige, som var vokset op i skoven og sammen med dyrene, sad og var sådan helt optaget af et lille et mariehøne eller sådan noget, der kravlede på hendes arm. Så de troede ikke, hun lagde mærke til, hvad der skete. Det gjorde hun. Og så fortælles det, hvordan hun så, da de er gået, så kravler hun hen til den der jordhøj. Og så lykkedes det hende at komme op og stå for første gang i sit liv. Og så stavler hun rundt og samler pinde og gør det fint der på, altså gør graven fint. Og så lægger hun sig oven på graven med sine kinder ned, så de kommer sort jord på, og tårerne løber ned. Hun ved godt, hvad der sker. Og så ligger hun og snakker til Mamotska og Papatska, og så når hun begynder at vågne op. Og dyrene kommer jo så og hjælper hende, passer på hende, giver hende mad osv. osv. Hun kommunikerer med dem, og hun kommunikerer også med universet eller det guddommelige, som en helt selvfølge. For jeg kan huske, der står et sted, så står hun foran sådan et cedertræ, som jo har nogle særlige helbredende energier, som alle mennesker kan få noget ud af. Så står hun og stamper i gulvet og råber op af, til en eller anden usynlig derop. Og hendes bedstefar og oldefar står et stykke derfra og er forfærdet og siger til hende, Anastasia, hvad er det der, du gør? Og sådan taler man ikke til Gud, og så videre, og så videre. Og hun bliver ved, og så bagefter, så vil de vide, hvad var det, så, der skete? Jo, hun havde råbt, hvad skal man gøre? Hvordan kommer man igennem, når folk hverken kan eller vil forstå? Og det vil hun have et svar på. Hvordan får man folk til at forstå det her? Og så har hun stampet i gulvet. Ja, og hvad, så fik du svar? Ja, siger hun. Og de var jo måtte. Jeg fik svar. Og hvad var svaret så? Det var, det her handler om loven, om altså modsætningernes lov. Vi er født ind i en verden, som er dualistisk, hvor der er ondt og godt, mørke og lys, og sort og hvidt osv. Og vi er her for at udvikle os gennem at kunne træffe valg og skulle træffe valg. Vælge mellem lys og mørke, ondt og godt osv. Og vi ville ikke ingen vegne komme, hvis vi kun var i lys. Og der slet ikke, hvis vi kun var i mørke. Og det, som vi må tage med vilkårene for at være menneske, det er, at vi må opleve modsætningernes lov. Altså, at vi både, I ved godt, hvis der er meget lys, så er der en særlig skarp skygge. Hvor der er glæde, er der sorg. Lige pludselig, først har man en kæmpe glæde den ene dag, og næste dag er der en, der dør, for eksempel. Hele tiden mærker vi, og står vi som imellem modsætninger, og så skal stadigvæk forstå, at det her handler om bevidsthedens udvikling. Hvordan forholder du dig til det? Og hvad kan du bruge det til? Kan det udvikle din medfølelsesevne? Kan det gøre dig mere oplyst? Kan det gøre, at du kan bedre være lysets sendebud i den verden, du er i osv.? Det vil du kun kunne lære, hvis du er underlagt modsætningernes lov. Så det var det svar, hun fik. Ikke med alle de ord, jeg siger her. Hun fik bare ordene, modsætningernes lov. Det er fra indårsalderen, ja. At hun startede med at få kontakt med dyr. Jeg tror, hun har haft det altid. Men der blev hun jo alene i verden. Hun var alene ude, fik besøg af sin bedstefar, sin oldefar, men hun boede blandt dyrene, som hun hele tiden havde gjort. Og da Maigret, som var sådan en entreprenør, der kom sejlende op af Po-floden, og møder hende, da hun 25-26 år, ja. En ung kvinde, og lever blandt dyrene, og hun vil have ham til at forstå nogle ting i det her tilfælde, så handler det om cedertræerne, og derfor hedder det cedar, altså ringende cedar. Hendes bedsteforældre havde fortalt Maigret, den her entreprenør, at der står et træ ude i skoven. De kan kun blive 550 år. De har alt, hvad der mennesker har brug for til healing
Der er altså både olien, og, som kan få os ud af nødderne, og nål, der kan rense luften, og alting kan bruges til menneskers vel og til helbredelse af sygdom, man ellers ikke kan helbrede. Bare det at have sådan et stykke træ at gå og gnide på, har en helende virkning. Men nu var der et træ derude, som var nået dertil, hvor det ikke kunne overleve længere, og det ventede på, at mennesker skulle fælde det og bruge det til gavn for mennesker, for det var for menneskernes skyld. Og derfor beder de Maigret om at sørge for, at nogen kommer og fælder det, og får det spredt ud over jorden til velsignelse for mennesker. Og så er det, da han kommer anden gang for at få mere ud af det der med cedertræet, at han møder Anastasia og kommer ind i hele den verden, som hun er vidende om, og som hun så kan give videre til jorden. Og det er så forrygende og så spændende, de ting, som hun så fortæller ham og lærer ham. Og det, der er så sjovt i den bog, det er, at han er som en af os, eller nogen måske værre end os, kritisk og vil have syn for savn, og kan det nu også være rigtigt, og er det ikke noget, du har fundet på, og hvordan vil du nu bevise det, og så videre, og så videre. Og hver gang hun har så påstået et eller andet, og det er som regel jo spirituelt, men det kan også være nogle jordiske ting, så bagefter så går han til de højeste professorer og læser i biblioteker og låner bøger og rejser verden tynd for at finde ud af, og hver gang finder han ud af, at det, hun siger, er sandt. Altså det kan være ting fra historisk tid, det kan være noget fra omkring Jesu tid, da Jesus gik på jorden, og det kan være andre ting fra millioner år tilbage. Det kan være alt muligt, fordi hun har adgang til det hele. Og så fortæller hun, og han siger, ah, ved du hvad, nu er du da for langt ude. Og så undersøger han og finder ud af, det er der beviser for. Der er nogen, der har forsket og hentet beviser for det. Og hun får det altså af meditativ vej. Hun, for eksempel lægger hun sig ned i græsset og lukker øjnene og spreder armene ud, og så tuner hun ind, og så kan hun være på det sted, hvor de ting er sket, for eksempel i historisk tid. Og hun kan også gå ind i fremtiden, og hun kan være hvor som helst i nutiden. Og hvis hun så gerne vil have ham med, for eksempel op i en UFO, det er også en af de ting, hun gør, så lægger han sig ved siden af, så holder hun hans hånd, så hun er i berøring, og så overfører hun billederne, som hun modtager, til ham, så han får den oplevelse og kan se med sine egne øjne, hvordan en UFO for eksempel er. Men det er alt muligt, lige fra hverdagsagtige ting til at dyrke grøntsager osv. Jeg vil godt gentage en ting, som hun fortæller. Hvis du tager nogle frø, for eksempel, det kan være radiser og gulerødder og sådan nogle ting, som du vil have tænkt at så i din have, så bereder du jorden, gør den parat, muljord, så putter du nogle af frøene ind i munden, og så nævner hun et bestemt antal sekunder, det kan også være, det er en minut, skal du have dem i dit spyt, de her frø. Og så sår du dem ned i jorden, som du har beredt, og dækker dem til. Du må ikke vande endnu, for de skal altså beholde det her spyt omkring sig, siger hun. Og så, når der er gået et bestemt antal dage, så kan man komme vand på. Så vil der ske det, at frøene har optaget dine energier i sig. De har fået alle de informationer om dig, der er brug for at vide, hvad du trænger til, hvad du fejler. Og så sørger de for, at de urter, det kan være radiser, det kan være gulerødder, hvad som helst, de er sunde og helbredende urter for netop dig. De kan også hjælpe andre mennesker. Men nu er det dig, der har så dem, og det er din sygdom og dine ubalancer, som frøene er ubevidst eller bliver bevidst om. For det, fortæller hun, der imellem planterne er sådan en slags formidler mellem himmel og jord. Og det vil sige, at de er her for at hjælpe os, for at give os sundhed og næring, og også påvirke vores psyke og alle mulige ting. Og de rækker frem og siger, brug mig, jeg vil være godt for det eller det. Og i gamle dage i klostrene, der vidste man præcis, hvad for en urtete, der skulle til det der, eller hvad for en grøntsag, man skulle spise for det der. De er der simpelthen som både næring, men også helbredende urter. Og det kan man lave sin egen helbredende urter med nogle radiserfrø, som man sår på den her måde, og så vil de være fuld af information om dig. Jeg synes, vi skulle tage og prøve det. Det er da nemt og enkelt. Så i stedet for at gå på apoteket og købe dyr medicin. Den burde jo faktisk være universel. Hvad siger du? Den burde være universel. Ja, faktisk. Ja, det er jo faktisk, ja. Det er i første klasse. Ja.
Men hun har en masse andre sådan praktiske ting, for eksempel hvordan man bygger en bikube, og hvordan den skal vendes op. Man må ikke gøre de frygtelige ting, som man hører for eksempel i USA, så flytter de rundt med den, fordi nu skal den mark bestøves, og så 1000 mil væk, og så skal den mark bestøves, og de bliver fuldstændig forvirret, og det er faktisk dyrplageri. Men altså, bierne er jo totalt uundværlige. Vi ville jo dø, hvis ikke vi fik bestøvet alle vores marker og træer og blomster og alting. Det er bierne, der sørger for det, og så behandler vi dem på den måde, som vi gør. Sprøjter og sørger for, at de ikke overlever. Det er altså vores egen død, vi bereder på den måde. Der kommer hun med nogle rigtig gode råd. Ja? Flere? Det er ikke mig, der skal snakke hele tiden. Den, ja? Den der bog, er den på dansk? Hvad siger du? Er det oversat, den bog? Desværre ikke. Nej, altså de er oversat fra russisk til engelsk. Men jeg håber, der er nogen, der gør det. De koster lidt under 100, nu er det nok 100 kroner per styk på nettet. Og det er, ja. Ringing Cedars, ringende cedertræer, hedder serien. Ja? Det er de formulerer, det er rigtigt nævnt i dit foredrag, at vi går på arkeologiske... Indre arkeologi, ja. Ja, indre arkeologisk, ja. Og at igennem vores følelser skal vi nå intuition. Ja. Men da vi er liv, og vores celler også er liv, og også har den arkeologiske erindring med sig, ja, så kommer jo en del sygdomme, og det arkeologiske skat kommer også op til overfladen. Ja. Det er jo naturligt. Ja. Er der, hvad skal jeg sige? Altså, der var jo, har du sagde noget om, at intelligens og, altså cellerne og intelligensen. Og så kan jeg ikke huske mere, men jeg kunne mærke på mig selv, at det var stadig, jeg tænkte, det lyder spændende. Jamen det er rigtigt. Der er en bog, der hedder Intelligente Celler. Ja, det har jeg hørt. Ja, jeg skal lige fortælle en sjov ting fra den. Ja. Han er en mediciner, som underviser læger, vordende læger, fortæller også om sin forskning. Han forsker i celler og fortæller, hvordan cellerne arbejder sammen på en utrolig måde. Hvis der sker et eller andet med kroppen, så ved alle cellerne, hele kroppen, og så skynder de at sende hvide blodlegemer, eller hvad der nu skal til for at helbrede det sår, eller det skudsår, eller hvad der, eller den sygdom. Alle cellerne ved besked, og de ved præcis, hvad der så skal gøres, og bliver ved og ved og ved, og selvom de selv skal dø af det, så er der nogen af dem, der dør undervejs. Men alt det der fortæller han om. Nu kommer så the point her. God historie. Så er der en gruppe af hans medicinstuderende, som ikke kan klare eksamen. De dumper til det pensum, de skulle have i det der semester. Så gør han det, at han tager ned til de karibiske øer, en lille ø der, en grøn ø, hvor de så kan være uforstyrret i en sommer eller altså en sæson, og så se at få repeteret de ting og få lært de ting, de ikke kunne klare. Jeg kan lige sige, at det slutter med, at de alle sammen, hele holdet, og der var 25 stykker, tror jeg nok, består flot. Hvorfor? Fordi de lærte af den forskning, han havde gjort omkring cellerne. Man skal samarbejde. I kender godt, at i vores samfund, så har man sådan, du skal jo ikke se mine stykker, du skal ikke læse facit, og man passer på, og man konkurrerer. Hun blev nummer et, og det ville jeg have været, osv. Man konkurrerer. Nul konkurrence her. Alle sammen var så interesseret i at hjælpe naboen, hvis hun nu ikke kunne finde ud af det. Eller tage lidt ekstra med den og den, eller de og de, der havde svært ved kemien, eller hvad det nu måtte være. Det var forskelligt. Alle var så interesseret i, hvordan den anden klarede det. Min sidekammerat, eller de andre. Og det betød, at hele niveauet for dem alle sammen blev løftet op, så alle kunne bestå. Ingen konkurrence, ikke noget med at ville være nummer et, ikke noget med at ville komme først. Karakter kunne være lige meget, de skulle bare bestå. Var det ikke fantastisk? og hvis man gør sådan i et samfund, at det er det, der står i Bibelen, du skal elske din næste som dig selv, eller siger, at din lykke, det er den andens lykke, så skal der lige lov for, at det bliver et lykkeligt samfund. Men hvordan skal du få dine celler til at
til at samarbejde sådan måske lidt mere intelligent? Hvad siger du? Hvordan skal vi så få vores celler til at gøre det samme og arbejde lige så intelligent med EQ? Det kommer an på din intelligens. Altså, du er med til at sende budskaber. Jeg kan huske en gang, da jeg skulle have mit hofte, jeg har fået to, jeg kunne ikke det der nummer. Men så læste jeg om en mand, som havde også et hofte, der skulle operere, så det ville han ikke ret gerne. Så han ville til at snakke med sin krop om at helbrede sig selv. Men han skulle først lære noget mere, både anatomi og fysiologi og cellelære og alle de ting, fordi det kunne ikke nytte, at han bare sagde, nu skal du blive rask. Han skulle sætte sig ind i, hvad er det, der sker i et hofteled. Han begik en fejl. Han mediterede på at sige, nu skal de der fremmedlegemer ud, for det, I ved, når det inde i ledet, der er der sådan nogle små, der gnaver, og det er det, der går så sindssygt ondt, når inde i den væske, der er der sådan nogle små grusmaskineriet, som går væk rigtig ondt. Så fik han at vide, hov, det er forkert det der. Du kaldte det fremmedlegemer. Det er ikke fremmedlegemer, det er kroppens egne, altså det er knogler, der bliver stødt af, fordi der mangler ledvæske for eksempel. Og derfor må du ikke kalde det fremmedlegemer. Han skulle være så præcis i den måde, han formulerede det på. Og det er en bog, der hedder Jeg lå mig rask. Det kan godt være, at det var den, jeg er ikke helt sikker. Men under andre omstændigheder, det lykkedes ham at få helbredt sit hofteled uden operation ved hjælp af tankens kraft. Ja? Noget af det, der er meget vigtigt i intelligente celler, det er også, at han finder ud af, at det ikke er cellekernen, der er den vigtigste. Det er faktisk cellemembranen. Ja, det er rigtigt. Ja. Eller vigtigst. Vigtigt. Ja, det hele er vigtigt, men... kommunikere det er derfor. Med de andre celler. Ja. Så derfor er det vigtigt at spise nogle mineraler, der kan styrke membranen. Ja. Og det gør blandt andet folinsyre. Ja. Vi skal jo lære nogle ting om det. Man kan ikke bare sige, at nu tænker jeg positivt, men det er utroligt vigtigt. Man kan altså tænke sig syg, lige så vel som man kan tænke sig rask. Man kan programmere sig. Men det er ikke lige meget, hvordan man gør. Det er ikke bare noget med hokus pokus, nu vil jeg være rask, eller abracadabra og så videre. Det er ikke sådan noget pjat. Det er virkelig noget med at ville det. Og jeg kan huske en behandler, som skulle hjælpe en, som gik til alverdens ting, hun skulle gå til for at blive rask. Jeg kan ikke huske, hvad hun fejlede, men hun fejlede vist nok det hele. Og så siger behandleren til hende til sidst, ja, for du vil jo ikke være rask. Hvad siger du? Og alt det, hun gjorde, og hele tiden var hun afsted til behandlinger, og alt, hvad hun havde offret af penge. Ja, sagde behandleren, så det kan vi jo lige tage en test på, og så kender I nok den her kinesiologitest. Og så skulle hun så stå og sige, jeg vil være rask, og så trykker den anden på armen, slask. Der måtte hun sådan lige til at tænke sig. Fordi hun var ikke rigtig klar over, man blev bevidst om. Der var jo også en belønning ved at være syg. Man fik sgu da så meget opmærksomhed, og alt det, hvor i alverden, hvis hun nu pludselig var rask i morgen, hvad skulle hun så bruge sin tid til? Hun havde jo gået til kiropraktor, og til læge, og til alternativ behandling, og til det hele, og til kurser, og til kostvejledning, og det hele. Og det var da et liv. Nu havde hun pludselig ikke noget, hvis hun gik hen og blev rask. Men hun blev bevidst om, at det, når ved hjælp, hvordan troede hun på den arm? Hun ville faktisk ikke være rask. Og så kan man ikke blive det. Det kan man ikke. Så har man programmeret sig selv til, at jeg vil beholde min sygdom, for det har jeg noget ud af. Og jeg kan huske en, som simpelthen, og det var så tydeligt, hun vidste det ikke selv, men det kunne vi andre nemlig se. Hun havde fået bevilget invaliderente. Hun havde fået det smart lavet. Hun var blevet skilt og havde fået et rigtig godt bidrag, for hun var jo syg. Og så fik hun invaliderente, og nu havde hun rigtig fået det på plads. Og så var der en, som nogen måske kender, der hedder Rute Larsen, der gerne ville have hende på Brixen og gøre hende rask. I hvert fald hjælpe hende. Og hun ville ikke. Ja, det, det var, man måtte overtale hende. Men, og han kunne mærke, hun stivnede, fordi tænk, hvis hun blev rask, og så endnu lige renten røg. Og jeg ved ikke, hvor bevidst hun var om det, men i hvert fald så. Ja, vi skal vist snart til at slutte. Er der brændende spørgsmål? Ja. Startede med at komme hertil som intelligente væsener. Ja. Og det synes jeg bare var interessant, og det synes jeg ikke, at det er der ikke så mange, der siger, heller ikke i den spirituelle verden. Nej. Jeg synes, der er mange, der holder fast i den der Big Bang
Ja, det forstår jeg jo simpelthen ikke. Den forstår jeg simpelthen ikke. Og jeg synes, den er, altså jeg vil jo spørge med det samme, ligesom spørge Jørgen, og hvem satte Big Bang i gang? Og hvordan fik vedkommende sørget for, at, det blev, at intelligensen var der? Det hele var bare som om, at ja, hvordan kan det overhovedet lade sig gøre? Et Big Bang, det splatter ud og bliver til ingenting og til kaos. Entropi, som det hedder. Men det er jo ikke det, der er kommet ud af det. Tænk på alt, hvad verden indeholder af intelligens og sammenhænge i tilværelsen. Hvor kom det fra? Big Bang, det kan ikke bruges til noget. Så det der med, at vi startede her som intelligente væsener? Jamen, det gør vi. Meget mere, end vi er nu. Nu er vi ved at leve op til dem, vi engang har været, og det er måske millioner år siden. Vi skal nok komme der. Det er jeg sikker på. Vi har været nede og dykke, og nu er der kun én vej, og det er opad. Og hvad har meningen så været med det, at vi startede som intelligente væsener? Det må vi spørge os selv om, fordi vi er ansvarlige. Altså, vi har fået det hele foræret, og der er ikke det, vi ikke har fået af muligheder, som bor i vores DNA. Vi har alle mulighederne. Vi har på en eller anden måde... Jeg vil lige sige, jeg citerer hende der, Anastasia. Hun siger, fra begyndelsen så var mennesket det fuldkomne menneske. Virkelig med hele sit DNA intakt, alting. Og havde de her utrolige evner, som hun jo har nu. Men så skete der noget med os. Vi begik en eller anden, og det er det, der i Bibelen hedder syndefaldet, og det har ikke noget at gøre med. Jo, vi kan godt sige, det at spise af kundskabens træ, og så misbruge den viden, man havde, som man altså griber ind i naturen. Det vil jeg ikke komme ind på. Vi ved, der skete i hvert fald et totalt krak, hvor vores DNA blev splittet af. Der var lige så meget tilbage, de her to strenge, at vi kunne overleve. Vi kunne bruge vores instinkter til overlevelse. Men al den viden og alle de evner, det var væk. Og hun sagde, forestil jer, at der lander et meget avanceret rumfartøj på jorden. Kommer fra et andet stjernesystem. Og ud træder der så staben af mennesker, eller individer ind i det der rumfartøj og kommer ud fra et eller andet, der gør, at de bliver demente. Så begynder de at pille det her fine maskineri fra hinanden og lege med det og slå og spille bold med det og tune rundt som sådan nogle idioter simpelthen. De fanger dyr, som de slår ihjel og æder, og de opfører sig utrolig primitivt. Det er vores forfædre, siger hun så. Det er der, vi fra det stadium, hvor vi var blevet, altså fået ødelagt vores iboende evner, og fået ødelagt vores DNA, og det kan jo ske ved radioaktiv stråling, og hvad vi nu har haft intelligens til at bruge. Fra det stadium har vi så arbejdet os op til dem, vi er nu, og hvor vi er altså nået et godt stykke, men ikke er færdige i hvert fald ikke. Og det synes jeg egentlig var en tankevækkende historie. Det er os selv, der har været årsag til, at vi bruger så lidt af vores kapacitet, som vi gør. Og det, som er lysets sendebuds ærende, og det lægger de ikke skjult på, det er at få os til at huske, hvem vi er. Det ligger i vores hukommelse, men vi har ikke altid adgang til vores indre hukommelse. For os til at huske, hvem vi er, og erkende vores fortid og få den ud, altså give slip på de forfærdelige ting, som har skabt en angst i os, som ikke mere er begrundet. Det er noget, der var engang, og vi skal have det ud. Ligesom vi kender i vores eget personlige liv, hvis man har et traume fra sin barndom, eller fra fødslen, eller hvad det nu er, så skal det ud. Det skal erkendes. Man genoplever, man får det, der hedder en regression, og så kan man give slip og ikke mere have den angst, eller det mørke i sit sind, som man ellers går og slås med. Og det er det, hun prøver at gøre opmærksom på i det store billede, og plejanerne også gør os opmærksom på. Vi skal kende vores fortid, og så skal vi kunne give slip og komme videre. Så tror jeg, vi skal slutte her, og så tror jeg nok, at jeg er nødt til at bekende. Jeg har været utrolig glad for at komme her. Jeg synes, det har været et af de mest spændende hold at holde foredrag for. Men jeg tror nok, jeg holder op. Og så skal jeg til at skrive og sådan nogle ting. Så jeg siger jer utrolig tak, både for i aften, men også fra alle de andre gange, jeg har været så heldig at blive inviteret til at være her. Tak.